det, der gør forskellen. Det er noget, du har. Jeg har noget, vi har. Som individ. Som enhed. Som en samlet hær. Det er en krig. Vores krig. Vi sætter selv standarden. Måler os kun op mod den. For barn er højere her. Og vores mål kræver, at vi giver alt. Bring alt. Giv alt. Tag alt. Som en uforklarlig kraft. Vokset op fra bunden af vores jord. Med en dyrisk vildskab. Kompromisløs plan. Er vi bygget til kamp? Bygget til krig? Bygget til at rejse os? Sammen kan og vil vi give alt. I vores blod. I vores krop. I vores sjæl. Vi ved, det kræver ofre. Ved, det ikke er givet. Hvert år. Hver måned. Hver uge. Dag. Time. Minut. Hvert sekund. Kæmper vi for det. For os. For jer. For Midtjylland. Større med tid. Stærkere med tid. For vi har det. Vi er det. Vi gør forskellen. Vi er dem, vi er. Tager det, vi vil have. For når alt. Når alt til sidst skal gøres op, står der kun én tilbage. Ulvekriger. For sejre. For stolthed. Vi er ulvekrigere. Vi kæmper for sejr og stolthed. For hele regionen. For dig. For mig. For os.